Her i den sydlige del af Dyrehaven, der går du i et område, vi kalder von Langens plantage. Og hvis du undrer dig over, hvem von Langen er, ja, så han var han en tysk forstmand eller skovmand, som blev inviteret herop af kongen Frederik den 5., som gerne vil have en mere produktiv skov. Og han var tysk systematiker von Langen, og han startede med at anlægge Dyrehaven, sådan som så man i stedet for at gå ind og fælde de træer, man nu synes, ja, så lige pludselig så plantede man træerne mere systematisk. Skoven blev inddelt i afdelinger, det vil sige i felter, og i hver felt havde man kun én træart, og træerne havde kun én alder. De blev plantet på samme tidspunkt. Det var et rigtig stærkt værktøj, når skovmanden så kunne sidde derhjemme på kontoret og se, hvornår skal hvilken afdeling tyndes, og hvornår skal den fælles. Og det tip på den måde at dyrke skov, det har man brugt meget, meget lang tid, hvor skovene primært var produktionsskov. I dag ser de anderledes ud, fordi vi i dag dyrker skovene som naturskove igen. Det vil sige, at der er kommet flere arter ind, og de bliver fældet på forskellige aldre.